rigtig godt. Nummer 10, du husker at komme ud med armen der. Rigtig fint. Og nummer 7 i 4 er rigtig godt. Du husker ind med armen. Og nummer 3 er rigtig godt. Og nummer 23 og nummer 20 ud med armen, når du drejer. Nummer 20 faren lille. Nummer 6. Du kører rigtig godt med husstyr med bilerne. Nummer 6 for Danmark. Og det er rigtig godt.